Er det sjovt? Hvor er du kommet hen? Du lige trille om på maven. Hvad? Øj, det er fra guldmor her. Hvad? Du er dygtig. Kan du grine lige, som du gør før? Velbekomme. Vi har også lige spist. Ja, vi har lige spist. Hvad græs Bella sig? Ja, det kunne du høre. Hvad siger du? Hvad? Vil det være hårdt? Og ned var ude igen. Og ned var ude. Der var Bella, ja. Ja, hun er lige der. Ja, nu er hun lige ved mor. Snuser mor i øret. Og der er hun, ja. Der er hun, ja. Det er hårdt. Anders! Anders! Bella, hun vil også være med. Vil hun lege med dig? Hej, Bella. Hun er stor i forhold til dig, Bella, hva'? Anders! Det er svært at kigge over. Ja, det er svært.